faktisk tilbage på... Så det burde sig tilbage. Jeg tror nærmest, det er den sidste Instagram-besvarelse. Anden sidste Instagram-besvarelse. Vi er nået til... der er masse, der har stillet os nogle spørgsmål. 2.000 spørgsmål igen. Pisse mange, og vi er utroligt glad for det. Ja. Så, og det handler om sommerferie. Så er der bare sådan en sommerferie. Nå, det var så... Så vi kører! Okay. Lige nu, der er vi... backstage-lokale. Til Aarhus, og vi skal spille om... I Tivoli. Frihed. 2 timer. Så fedt. Vi kører. Hvad skal I lave i sommerferien? Vi kan så sige, hvad vi har lavet i sommerferien. Ja, fordi sommerferien er næsten slut. Ja. Så... sommerferien er jo slut om 10 dage eller så. Ja. Så, altså, jeg har været i Belgien og besøgt min belgiske familie i et par uger, og ellers så har vi bare lavet mega meget musik. Ja, og... jeg har bare været derhjemme som mine venner. Jeg har været på Roskilde Festival og i lidt i sommerhus, ja, og bare været sammen med vennerne og sådan noget. Bare slappet af. Så selvfølgelig lavet masser af musik til vores... musik i lyde, ikke? Det bedste oplevelse, jeg nok havde i sommerferien, det var nok, det vi var i Musik i Eget med Alfred Maxi. Musik i Eget? Da vi var på Roskilde Festival sammen med High Life. Ja. Det var fandme sjovt. Det var ild. Ja. Kan I bedst lige... Malu Lindqvist. Malu Lindqvist Jensen spørger, kan I bedst lide sol eller sne? Altså, jeg kan bedst lide sol. Jeg vil hellere leve i... plus 40 grader, end jeg vil leve i minus 40 grader. Hvad med dig, Hans? Jeg har nok sige det samme. Jeg kan også bedst i sol. Ja, Sofie Friis spørger, hvad er jeres yndlingssommerhit? Heat med Scarlet Pleasure. Den udkom i marts. I udkom i marts? Love City Boys Love spørger, vil I helst bade i en pool eller på stranden? Jeg kan bedst lide 1, 2, 3 stranden. Pool. Og grunden til det stranden, det er fordi, at det er bare det der med, det naturlige, og man kan sidde i sandet og slappe af med familien i stedet for poolen. Det er bare lidt for... Okay. Marius Mann spørger, hvor vil I helst på ferie, hvis I selv kunne bestemme? Jeg vil gerne til USA, faktisk. Fordi det er bare stort dernede, men altså bare til de varme lande, altså. Gran Canaria, det skulle være rimelig lækkert. Det skulle det. Jeg vil helt klart tage Maldiverne. Det er eller Kreta. Jeg vil nok tage til Kreta. Og drage i Kreta. Hey, var det ikke noget med, at vi kunne komme med til LA på et tidspunkt med dig, Blackman? Selvfølgelig. Og så drager vi i Kreta. Okay, videre. Det er en anden snak. Chris City Boys, har I mødt fancy-fan, altså i udlandet? Altså, jeg var jo i Hamburg. Det ligger også fucking langt væk. Der var fucking varmt. Jeg var i Belgien, og jeg mødte faktisk fans. Jeg mødte det også var danskere. Så det var ikke belgiske fans. Men det var pænt. Og så blev jeg spillet på nogle barer i Belgien. Det var en nok. Det var mig, der spurgte om det. Vigga Årskov spørger, Thors absolut værste skurreblik. Og det vil nok sige, ved du, hvor McDonald's er? Ej. Hvad var det dårligste? Ja. Jeg kan ikke huske det, fordi jeg plejer altid at lave så mange dumme på en gang, at til sidst så hjælper det, fordi jeg er sådan, og det er ligesom handlig sådan noget. Jeg tror faktisk, jeg er lidt vild med dig. Så det plejer jeg at gøre lidt. Med piger. Okay, det bedste er nok kan lide ved sommeren, det er nok sådan noget det er, man, det meget morgenbedning i musiklejret. Man kan sove til klokken 4, hver dag, er det rigtigt? Ja, morgenbedning i musiklejret. Slap af og slap af med familien, boys. Ja, okay. Hvem er Brunus? Jeg vil nok sige, jeg plejer at være Brunus med Leif, han har sgu været i Belgien i 4 uger. Elsker I at bade? Spørg, hvad vil I vinde om? Ja, jeg elsker at bade. Saltet er meget godt for tanen. Så hvis du går ned i saltvandet, så hjælper det på tanden. Så det er det, jeg ikke så godt kan lide ved pool. Fordi der er det klor, og det er modsat virkning på tanden. Skud ud til Gyve, som har fortalt mig alt det her. Malu Harder skriver, hvordan ser en boys sommer ud? En boys sommer, den ser nok ud sådan, altså, meget boys, ikke? Du ved, musik. Musik. Se vennerne. Se vennerne. Ikke fokusere på skole. Nej. Fokusere på bare leve livet, ikke? Young and wild and free. Som, ikke? Ja. Er det ikke meget? Jo. Så tage på 8 rotters. Ja. Når min mor Tove har underskrevet. Har I en sommerfløj? Ja. Ja. Sommer. Okay. Så. Kan du lige oversætte det, der skete der, Tove? Ja, hvad skete der?
De går lige ud. Jeg giver et kys, inden de går. Hvad? Tvitt, det er den her visu. Hvad med mig? Er I bare herinde, Basse? Ja. Miami satte scenen, stadig er den anderledes. Vi plejer at være en, men nu er vi to. Nu er vi to. Nej, mor. Vi ses, mor. Okay, skal vi gøre det live? Okay. Mia Edwards K. spørger, hvilke sommerpiger kan I bedst lide? Blondine eller brunetter? Altså, det er ligesom at spørge, om det er Miley Cyrus eller Beyoncé. Jeg skulle til begge ting. Altså. Ja, præcis, ikke? Man kan virkelig ikke vælge. Det er sgu svært. Okay. Eva Harlow eller Frysenborg Eva Mendes, ikke? Frysenborg spørger, spiser I is om sommeren? Gør jeg ikke. Gør jeg ikke. Kolon. Laura Bart spørger, hvilken faktor bruger I solcreme, og hvor køber I det? Altså, jeg bruger sådan en speciel en for Matas, ikke? Laggage, rigtig laggage. Jeg bruger faktor 15. Jeg tror faktisk, det er meget 30. Meget sololie. Minus den. Kom. X-by Astalopper forever spørger, kommer jeg til andre byer og holder meetup i sommeren? Det ved jeg ikke nu. Jo, der kommer måske faktisk en Meet & Greet her. Creed? Han sagde Creed? Meet & Greet. Fordi vi går rigtig meget grig fordi her. Fordi vi drager snart et grig. Ej, der kommer noget snart. Ja. Ja. Jeg synes, om det. Hvorfor er I så dejlige om sommeren? Fordi sommeren, det... Fordi sommeren, det gør os glæder. Det shiner os, ikke? Hvad fanden? Dansk sommer versus spansk sommer. Dansk sommer. Det er alt for varmt om sommeren i Spanien, altså. Hvad leger han? Har I været i studiet i sommeren? Det har vi. Det har vi. Jeg. Jo, jeg har. Fucking meget. Nævn tre ting, man bare skal om sommeren. Boys-koncert. Stranden. Stranden. Festivaler. Er I katte- eller hundemennesker om sommeren? Jamen, om vinteren der er mest i katte, men om sommeren der er jeg sgu mest i hunde. Det skal også. Fordi så kan jeg lufte dem. Lufte dem? Ja, hunde, ikke? Hunde. Okay, hvor er det bedste sted, I nogensinde har været på ferie henne? Jeg har været i Thailand, det var fandme bare kult. Jeg har lige været andre steder end Belgien. Nej, det var Mallorca. Helt ærligt. Nej, det var det faktisk ikke engang. Jeg tror, det var Gran Canaria. Der var et år. Jeg var i Thailand. Eller London Festival. Okay. City Boys, Fyn. Strand versus byen. Byen. Der er ikke noget, der overgår byen. Der er ikke noget, der overgår byen. Selvom strandbyen, ej, den er fucking... Altså, vi er jo City Boys, altså for fanden. Så mediebyen fucking lækker, ikke? Altså, vi hænger kun ud i byen. Hey, tak for alle spørgsmål. Okay. Fuck, der var mange spørgsmål, men det var sygt sindssygt, mand. Ja, men vi fortsætter op i Paris i julet, ja. Så piger, vi er med til Paris med Arthur. Jeg skal til Belgien. Jeg skal til Bruxelles. Boys er ude.